Har du tid til at snakke med os nu, eller hvordan? Ja, ved du hvad? Lad os bare gøre det. Super. Jamen, vi har jo som sagt om, hvordan man ligesom integrerer flygtninge i Danmark. Ja. Og hvad man kan gøre bedre. Og derfor så snakkede vi med Anne, som fortalte om dig. Og det er sådan grunden til, at vi har ringet til dig, ikke? Ja. Så det første spørgsmål, det er sådan, hvordan fik du ideen til at starte Sproggren? Ja, og så skal jeg jo lige sige, at Sproggren drejer sig jo ikke kun om flygtninge. Nej, præcis. Det er jo simpelthen et spørgsmål om at få bevægelse ind i undervisningen. Og helt tilbage, det er jo længe siden, det var 2008, jeg startede det. Der var det, fordi jeg selv var folkeskolelærer, og synes mine elever kedede sig for meget i de timer, hvor de bare sad ned og skulle lave dansk i deres bøger og hæfter. Præcis. Så det var simpelthen derfor, at jeg trængte til, at der kom noget godt humør ind i, og de ville blive glade for at have dansk, og de ville synes, det var sjovt. Og så begyndte jeg at lave sådan nogle camps, hvor der flyttede børn ind på en skole sammen med mig i ferien. Og så prøvede jeg mig simpelthen frem, så det var sådan, det startede. Okay. Hvordan fik du så, hvad man siger, ideen til at putte flygtninge ind i hele det her univers? Ja, det var faktisk altså i forbindelse med, at hele den her flygtningestrøm begyndte at komme, og jeg så det i medierne. Så begyndte folk jo også at tale mere og mere om, at de skulle lære dansk, og det skulle gå hurtigt, og det skulle være effektivt. Og så har jeg altid været meget glad for at undervise tosprogede elever, også der var folkeskolelærer. Og så tænker jeg, nu skal jeg simpelthen prøve at lave noget til de voksne, så de også synes, det er hyggeligt og sjovere at gøre det. Og så begyndte jeg at udvikle det, og var på besøg på en sprogskole inde i Greve, og kunne se, at meget af undervisningen foregik ved, at de sad ned på deres numser, og ikke sagde ret meget, og mange af dem kedede sig. Og så tænkte jeg, det går simpelthen ikke. Og så kørte jeg derudad. Ja. Jeg i hvert fald synes, det har været en helt vildt god idé, den måde, du ligesom underviser på. Så vi tænkte sådan, hvilke metoder, altså hvad man siger, de primære metoder, du bruger for at få sproget ind hos flygtninge? Altså det er jo, jeg går meget op i, at de skal have så meget taletid som muligt. Fordi sidder man i en klasse, det ved I jo selv, så er det ofte læreren, der taler mest. Og så er det en elev ad gangen, der måske kan svare. Men hvis man laver nogle øvelser, hvor alle har nogle oplysninger, for eksempel, som de skal finde hos hinanden, så bliver de nødt til at gå rundt mellem hinanden og snakke og spørge og bruge sproget. Eller hvis de skal sortere ordkort og få dem hen til nogle skilte i nogle bestemte kategorier, skal de sige ord, der står på kortet, de skal måske sætte det ind i en sætning, så hver især får de taletid i hele lektionen. Og det synes jeg er meget vigtigt. Plus også, at de skal være glade og trygge i undervisningen, fordi hvis man er glad, og man har det godt, så husker man bedre. Og hvis man har hele kroppen med, så går kroppen også ind og hjælper hjernen med at huske det. Så det er sådan de grundsten, jeg har. Altså mere taletid, og at man skal have det godt, og man skal bevæge sig hele kroppen med. Kan du sådan mærke, eller hvad man siger, bruger du sådan undervisningen sådan også til at lære dem om den danske kultur og historie, eller på den måde, eller er det sådan ikke rigtigt det, du fokuserer på? Ja, altså det kommer også ind i flere af emnerne. Men jeg kan nemlig godt lide at bygge det sammen. Altså for eksempel så laver jeg en emne og en aktivitet om, hvordan man handler, eller hvordan man er til læge, eller snakker med sit barns skolelærer. Og på den måde kommer kulturen jo ind, fordi jeg så bygger det ind i de sætninger, man har. Eller hvordan taler man med sine kolleger på arbejdspladsen. Så kommer det jo også ind, at lige pludselig så bliver der nævnt noget om julefrokost, eller fredagsbar, eller hvad som helst, så man egentlig begynder at gå, hvad er det for noget? Og så på den måde kommer der jo en helt naturlig dialog om den danske kultur. Så man ikke bare siger, nu skal du høre om den danske kultur, men at det kommer ind i en naturlig samtale.
For jeg vil godt have, at det er relevant for dem. Så det er ikke bare, at vi bruger en masse tid på at lære dem om bondegårdens 10 vigtigste dyr, for det er skide lige meget. Præcis. Det er ikke det, de skal bruge til noget. De skal ud og finde ud af at tage bussen, eller komme den hurtigste vej til biblioteket, eller hvor er den arabiske grøntsagsbutik. Det er simpelthen det, eller grønthandler hedder det. Ja. Det er nemlig også en af de dele, som vi sådan har sat ret stor fokus på i vores projekt. Okay. Det med ligesom at lære dem sproget, men samtidig også lære dem om, hvad Danmark er, og hvordan Danmark lige håndterer forskellige ting. Ja. Og derfor så tænkte vi også sådan lidt på, om du kan mærke, at det hjælper dem med deres integration, og det med at komme til Danmark, når de sådan ligesom kan bare lidt af sproget. Meget, altså, og der vil jeg så sige, der er jeg jo så især talt med mange flygtninge i forbindelse med det projekt, jeg har, der hedder Gå Dansk, hvor jeg går tur med flygtninge og snakker med dem og viser dem områder og lærer dem sprog. Og der er jo mange af dem, der har sagt, at de lærer mere på sådan en gåtur, end de gør på flere uger på sprogskolen. Fordi igen, vi taler om det, der opstår helt naturligt. Og de spørger ind til, jamen, hvorfor går I sådan klædt, eller hvorfor går I der på fortov, eller hvorfor har I ikke øjenkontakt med os, når I møder os, eller hvorfor vil I ikke smile tilbage, hvis vi møder jer med et smil, eller hvorfor skal I være fulde for at tale med os? Der er sådan en masse ting. Og de synes jo, det er fantastisk, når de lærer sådan nogle helt almindelige fraser eller udtryk, så de netop lige kan være høflige, når de går ind i en butik, eller siger tak til nogen, og jeg oplever en enorm velvillighed i forhold til at lære det helt almindelige danske sprog. Det vil de så gerne. Men mange af dem bliver kvalt i grammatikken. Ja. Og man skal ikke tage fejl. Jeg synes, grammatik er skide vigtigt, og jeg synes, det er så sjovt. Men der er jeg også totalt nørd. Og for en, som kommer og bare gerne vil lære at klare sig, de skulle ligeglade, om det er bestemt eller ubestemt, eller der er nutids er. Præcis. Det rager det, men bare de kan gøre sig forståelige. Og det synes jeg, vi skal tage alvorligt, fordi vi skal ikke sænke dem med grammatikken. Hvis de går op i det og gerne vil, så er det fint, så er interessen der. Men ellers skal de simpelthen bare lære at klare sig med sproget og udtale det så godt de nu kan. Ja. Hvad er du sådan, har du oplevet nogen, der har lært sådan at tale næsten flydende dansk gennem det, du laver med dem? Det har jeg faktisk, og det er så jeg har 2 gutter i Ringsted, som jeg har undervist i et års tid. Ja, hvor jeg tog op til dem hver mandag og sad på deres lille værelse. Og de er blevet meget flydende. Den ene er faktisk på 12 i sin afsluttende danskprøve i december måned. Ja, og jeg tudede sgu selv, fordi jeg synes, det var så flot. Altså. Og de har virkelig knoklet. Og det er jo selvfølgelig ikke kun det, jeg har gjort, men det, at jeg har siddet og troligt hver mandag og snakket med dem og rettet dem, og vi også er blevet enige om, hvor meget skal jeg rette dem. For det er også rigtig vigtigt, for hvis man retter hele tiden, så går de døde. Så de sidste, så tør de næsten ikke sige noget. Præcis. Men har man lavet en aftale om, hvis det er fuldstændig forkert, så retter du mig. Eller hvis der bare er lige en lille udtaleskævhed, så glem den. Altså, så man ligesom igen er tryg ved at prøve sig frem. Og jeg siger altid til de elever, jeg har, at det er vigtigt, at vi kan grine af det. Fordi nogle gange, så lyder det simpelthen så sjovt, det I siger, og så kan jeg ikke lade være med at grine. Og jeg dummer mig også, og I må gerne lære mig noget af jeres sprog, så I kan grine af mig. Altså, fordi det er simpelthen så vigtigt, at man godt kan trække på smilebåndet, eller virkelig klappe i hænderne, så høj kæft, det lød sjovt. Altså, hvis de prøver at sige rev, og de siger røv, så kan jeg ikke lade være med at grine. Fordi så er det bare, og så er det så vigtigt at sige, den skal vi lige have helt styr på, så I ikke får sagt noget rigtig forkert, ikke? Præcis. Så, eller kylling og kælling. Altså, der er sådan mange bitte små nuancer, som kan få dem rigtig galt afsted. Ja, lige præcis. Hvad har du sådan oplevet, at der er sådan udfordring ved at komme til Danmark og ligesom blive integreret i Danmark?